Hej alle sammen, velkommen til den her video. Jeg laver bare den her video, fordi jeg har fået en subscribe. Måske kan I ikke se det, fordi at, altså jeg måtte også virkelig, ja, jeg prøvede at se et par gange, om jeg ikke havde fået et subscribe. Men det var lidt svært for mig at se det. Men så gik jeg ind i mine indstillinger og gjorde et eller andet ved YouTube. Og så kunne jeg lige pludselig se, at jeg har fået en subscribe. Så det her er en subscribe special video, hvor jeg laver et eller andet. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg vil lave endnu, men jeg kommer nok til at lave det på min anden kanal. Det her er bare lige en til, hvis I er sådan, ja. Hvis I er, ja, jeg vil ikke lyve for jer. Det er på min anden kanal, jeg så givet mig selv en subscribe. Jeg synes stadig det er fedt, selvom det er mig selv, at jeg gad, fordi at nogle af mine videoer her på er faktisk rimelig dårlige, synes jeg selv. Så derfor så har jeg bare, ja. Men i hvert fald, jeg så lige over stemmen. Så på min anden kanal vil jeg lave en special, hvor jeg laver et eller andet skørt. Det bliver nok ikke med nogen andre end mig selv, men jeg tror stadig, det bliver rigtig fedt. Når den her video er kommet ud, så begynder jeg at lave den anden. Men ikke helt, fordi jeg skal også lige finde på, hvad jeg skal lave i den. Så det kommer nok til at tage noget tid. Måske 5 minutter efter, den er blevet lagt ud eller sådan noget her. Så